Ja, så vil vi lige komme ind ad døren. Lige her til venstre, der har vi så vores ene rum, det er kontoret. Meget hyggeligt rum med en dejlig Mac-computer. Der har vi sådan lidt forskellige ting derinde. Næste rum, det er vores soveværelse. Mig og Emil er så heldige, at vi får lov at dele dobbeltseng. I hvert fald i øjeblikket. Super nice, og der er altid varme på, fordi det er lidt rør derovre til siden der. Det er alle dem op ovenpå, de bruger varme. Det varmer de vores lokaler også. Det er super lækkert. Går vi lidt videre ned ad gangen, så kommer vi ind til toilettet. Super nice toilet faktisk. Med badekar, bruseting. Jeg snakker lige med kameraet. Så er der så noget toilet og noget vask og så videre. Super nice. Og nu sidder Emil sådan lidt og griner over, at jeg sidder og snakker med kameraet. Det ser vi så. Går vi lidt videre, så har vi så køkkenet. Først har vi sådan en lille rum. Det bare bliver brugt til alt muligt lort. Men ellers dejlig udsigt. Er det, at vores ikke er lige så god. Der har vi, ja, hvad fanden er det for en gade? 101st Street, jeg tror nok. Med noget college, eller vi har en sådan der bare fylder kæmpe område. Så har vi vores dejlige køkken-agtigt. Med gaskomfur og køleskab og det hele. Udmærket. Og det er så lidt hjemmelavet, sådan fikser man loftet. Man taper det bare fast, så går det åbenbart ikke i stykker. Videre. Inden bag den dør, der er Randys værelse. Vi lige kigger meget hurtigt. Det ser så sådan ud. Lidt af rodet. Og så har vi så til sidst stuen, hvor Emil sidder og lader som om han laver noget. Og der er så klaver og lille fjernsyn og sådan. Med alt for mange kanaler. Udenfor har vi så Amsterdam Avenue. Som så går hele vejen fra starten af Manhattan og så op til den anden ende. Ja, det var det.